endnu en gang er det blevet tid til surt show med ved du, jeg gider altså ikke den her ramme længere. Kan vi godt? Det gider jeg ikke mere. Det er også for åndssvagt. Er det ikke for åndssvagt? Jo, det er pisse åndssvagt. Velkommen til. Mit navn er som altid Sebastian Gerdes, og ved siden af mig sidder altid Mette Vittrup. Og vi kører stadig forårstema i den her uge, og vi har et helt fantastisk program til jer i dag. Vi får en globetrotter, som skal komme og fortælle noget helt mærkeligt. En mærkelig historie fra det østen. Og vi har en modeekspert, som kommer og fortæller. Og så har vi til allersidst en mand, der han siger, han kan spille på alle instrumenter i hele verden. Men først... Først så vil jeg gerne sige, at jeg gerne vil op til bordet sidde. Fordi jeg gider ikke sidde, den er så trælsen af sofaen. Mette, det er verden, der sidder på bordet, og det er co-hosten, der sidder på sofaen. Men det synes jeg ikke er fair. Og sådan er det. Og sådan har vi altid gjort. Og sådan vil det blive ved med at være. Og så sætter man bare her. Så sidder deroppe. Er det okay? Du bestemmer selv, hvor du sidder i det her område. Men bare ikke inden for det her. Hvorfor vil du ikke sidde der nu? Fordi jeg ser tyk på. Det er det, du ser ikke tyk på. Alle tager lidt på, når de er på tv. Det går godt nu. Mette, du har været i en, du har været inde og set show med en anden showmand. Frank Vam. Ja. Ja. Og du har en anmeldelse klar til os. Ja. Ja. Jamen, jeg var jo inde og se det samme med min kæreste, og det var lidt upassende. Showet hedder også upassende. Så det er jo klart, det er upassende. Du var inde og se det sammen med din kæreste, og det var upassende, ja, at han var med? Ja, ja, fordi det var meget sådan... Altså... Ja. Sådan var det. Og jeg forstår, godt, hvad du mener. Ja. Hvor mange Randers Regnskov får Frank Vams show så? Ud af 5, så får den 4,5. Vores første gæst i dag er en berejst mand. Han hedder Mads Snor. Så lad os byde velkommen til Mads Snor. Må jeg blive her? Ja, bliv her. Okay. Hej, hej, længe siden, hva'? Du har fået en vand. Jeg har fået en vand, okay. Ja. Jeg var ikke lige, jeg har drukket så meget kaffe allerede. Nå. Ja, ja. Mads, okay. Ja, ja. Det her i sommer, der var du ude at rejse sammen med to andre venner. Og I tog en bil, og det var en Suzuki Ignis. Som I tog hele vejen fra Danmark, og så hele vejen ned til... Ja, ja, Ulaanbaatar. Det gjorde vi nemlig. På et tidspunkt kommer I til... Kirgistan. Ja, og der sker nemlig noget, som man tænker, hold da op, det skulle jeg helst være for uden. Jamen det gør der. Vi kommer over grænsen i Kirgistan, og har egentlig... Jeg har hørt, at det skulle være lidt banditlandet. Vi skulle passe på der, og vi var der kun et par dage. Men vi når kun lige at komme over grænsen, har vekslet nogle penge, og så bliver vi truet med en pistol. En bandit? Det er simpelthen en bandit, der truer os, ja. Og hvordan ser sådan en bandit ud? Fordi jeg kender jo kun banditter fra sådan cowboyfilm, og så har de sådan... Jamen, det er meget derhen af, ja. Det var sådan meget bandit-typen. Altså skægstubber og sådan ølvom og... Usøjneret, ja. Måske ikke ølvom. Jeg tror, han har været 17. Ej. Okay, så det er en lille bandit. Det er en meget lille bandit, ja. Altså, det er sådan en... Men så sker der det efter at de har troet os med pistolen, så kører de efter os, de der banditter. Simpelthen, der var biljagt? Nej, men det var ikke biljagt, men det var super, super nøjeren, fordi vi sidder i vores bil og kører, og så kan vi se, at der kører nogen ind foran os. I sådan en, de havde alle sammen lader. Det har de dernede. Alle sammen lader. Der kører en lader ind foran os og en bag ved os. Og vi vidste ikke... Undskyld. En lader. Hvad er det? Det er en biltype. Nå. Det er en det er bare sådan en firkant. Okay. Ja. En rigtig grim bil. Med hjul på. Ja, lige præcis. Men vi nåede faktisk at sidde og snakke om, hvad fanden vi gjorde, hvis de spærrede vejen. Hvad havde I tænkt at gøre? Hvad var nødplanen? Planen var bare at køre ind i dem. Og køre videre. Bare ramte dem, eller hvad? På at ramme dem. Nej, prøv at komme, altså bare fortsætte med at køre. Vi skulle ikke stoppe. Men der skete så ikke noget, og vi ved ikke, hvorfor de simpelthen ikke gjorde videre. Okay. Hvorfor de ikke gjorde noget ud af deres trussel. Vi har vel haft et par tusind kroner, tror jeg. Det er ikke noget stort. Det var meget dernede, ikke? Jo, de er jo fattige. Ja, ja. Ja. Så hvis sådan penge, det ville gøre, så ville man jo blive til en... Sultan. Sultan? Ja. Har de sultaner dernede? Det ved du med det. Selvfølgelig har det. Ja, selvfølgelig har det. Og vi skal videre. Vi har et lille indslag fra sidste uge,
hvor vi, jeg mødte en modeekspert, der var ekspert i solbriller. Altså, var det kun dig, der mødte hende? Du mødte hende også. Nå, okay. Vi mødte hende. Maja og Mette mødte hende. Ja, tak. Hun sad herinde. Mm. I selv samme studie. Ja. Så kom her. Ja. Ja. Og vores næste gæst er jo en forårs solbrille modeekspert, som er kommet hele vejen fra Sverige, og som gerne vil fortælle lidt om nogle tendenser inden for solbriller. Lad os byde velkommen til Venice Jønsson. Tak for det. Hej. Hej. Velkommen til. Hej. Goddag. Du har en lille kop her. Der er lidt, der er ikke noget i, men det er bare lavet som om, du sidder og drikker lidt foran kameraet. Du har taget en kollektion med, du har jo, lavet. Det har ja, jo. Ja. Var du også se? Ja. Jo. Jeg har taget lidt fotos. Måde med her. Okay. Og det er alle sammen nogen, du har lavet? Jo, det er det. Ja. Jo. Og hvor lang tid tog det for dig at lave dem? Det tog omkring et par dage. Et par dage? Ja, lørdag. Så har du arbejdet hurtigt. Ja. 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 Okay. Og hvem er der nogen du er mest er der nogen du er glad for dernede i? Det er alle sammen kan jeg forestille mig. Ja. Det er ligesom små børn måske. Ja. Ja, men det spurgte det bare. Du har ikke en du gerne lige vil vise frem? Jo, jeg har mygge. Okay, jamen lad os prøve at se på nogle af dem. Jo, altså vi har den her. Ja. Jo, den er det var den der tog mest fra mit hjerte. Den tog fra dit hjerte. Det gjorde den. Det skal, det, nu er jeg ikke nogen solbrilleekspert, men det husker jeg ikke som om, hvad briller jeg skal gøre. Når du er virkelig, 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 virkelig passioneret, ja. Så skal det lige i hjertet. Så skal det i hjertet. Du kan se det her. Det er fra mit hjerte. Det er. Kan I se det? Det lyder, altså, Venice, det lyder altså ikke særlig godt, når du siger, at det skal i dit hjerte. Det er det, når du er færdig. Jeg siger det. Nå, okay. Jamen, men den er rigtig, rigtig populær. Og hvad kalder du den farve der? Den her? Ja. Det er den svenske grønne. Den svenske? Okay. Den ser, jeg synes, den ser lidt mere gul ud. Nej, men den er grøn. Den er grøn, okay. Den er grøn, ja. Det, jamen, det er simpelthen brun. Og hvor meget, altså, hvad koster sådan et par briller der? Dem her? Ja. Den er det omkring 10.000. 10.500 kan jeg også godt komme med til. Okay, så det er faktisk det er lidt eksklusivt, ikke? Jo, det er det. Ja. Det er nogen, ja. Men det kan være, at vi skulle prøve nogle af brillerne på, måske. Jamen det kan du tro. Ja. Jeg har lavet den her specielt til dig, faktisk, Sebastian. Ja. Jeg lavede det lige i går aftes. Så fordi jeg ved, du er sådan lidt løs på Lene, så har jeg også lavet den lidt løs i Lene. Ej, okay. Det er lige til dig, du. Må jeg prøve at se en gang. Værsgo. Jeg tror faktisk måske, at det vil passe rigtig godt til min assistent. Nå, du er assistent. Ja, ja. Jo. Okay. Joanna, hvor er du henne? Og der er du. Joanna, kom lige herind. Vi skal lige prøve nogle briller på dig nu her. Jamen, det er jo Sebastian, det er jo til dag. Jamen, du ved, det er bare fordi, jeg har ikke... Det er fordi, jeg får lidt ondt i... Jeg får lidt ondt her. Vil du lige komme herind på den her side? Jamen, Sebastian, det kan godt så, klare. Jeg har pæks, den kan du putte over næsten. Jamen, det... Okay, Joanna, vi prøv at tage dine briller af nogle gange. Okay. Så prøver vi lidt den her på dig. Og så skal du bare sige, hvordan føles det her? Ej, man skal passe lidt på. Jamen, de er lidt ja. Det er det. De er lidt vilde, som man siger. Det klæder sgu da godt, hva'? Ja. Skal du ikke have sådan et par? 10.000? Nej, det har du ikke råd til. Du får ikke så mange penge i løn. Men hvad hedder det? Det kan være, at man kunne få en med hjem alligevel. Når man jo. Eller hvad? Ja. Så siger vi der, det er gratis i dag. Det er godt. Ja, det er svenske, det er forår. Ja, og det er forår. Og det er jo også... Det er jo de gavmildes tid foråret, ikke? Så derfor er det... Den får du. Tak. Ja, tak for det. Og hvis du ikke kan lide dem, så kan du sælge dem, fordi det koster 10.000 kroner. Og så kan du måske få lidt råd til lidt smør på brødet derhjemme. Det ville være dejligt, ikke? Ja, det ville. Ja, men jeg tror, at vi siger tak til dig så. Ja. Hvad venter du? Ja, det kan du lige få dem her på igen. Tak, Joanna, for det. Og dem får du her med hjem. Tak. Kan lægge dem på brødet. Ja, jeg tror, dem tager hun bare. Og jeg ved ikke, om... jeg synes, du er kommet hele vejen fra Sverige med Kalundborg-færgen, ikke? Jo. Ja. Jeg synes faktisk godt, at vi har købt lidt til dig. Altså, nu er du en modeekspert, og jeg har også, ja,
Jeg har jo også selv eksperimenteret lidt med mode jo. Så jeg har været ude og designe et logo for vores program, Surt Show, som jeg er meget beæret over at give til dig her i dag. Men Sebastian, ja. Det er rigtig, rigtig sjovt, du sagde færre, fordi at jeg skal faktisk med færre nu. Nå? Ja. Jamen, så kan du lige tage den her på færgen nu. Så kan du sige, jeg kommer lige fra Surt Show, jeg har været med, og jeg har vundet, eller du har fået noget derovre, ikke? Så kan jeg sige, åh, Surt Show, hvad er det for noget program? Jeg har det var ikke. Rigtig, no. Rigtig godt at være her. Kan I have, vi ses så. Okay, vi ses. Joanna, kan du ikke lige komme her? Kan du ikke lige? Du får sgu lige en gave til her, værsgo. Så tag den på. Ikke også? Nu? Ja, tag den på. Det var min, hun skulle have den, men du tager den bare. Ja, du kan bare tage den på udenfor. Nej. Bare gå med dig. Ja. Velkommen tilbage igen til vores studie. Vi sidder her og er mega spændt, fordi at der kommer en gæst nu her, som kan spille på alle instrumenter i verden. Så lad os byde velkommen til Jens. Hej. Hej. Ja. Og Jens, er du er fritidsmusiker? Nej, altså jeg er jo professionel musiker nu, ikke? Nu tager jeg rundt på altså, forskellige talkshows og sådan noget som det her, ikke? Det er det, jeg laver primært nu. Ja. Eller altså jeg har været det er så det første det her, men det er nok det, jeg regner med at komme til at lave nu efter det her. Det håber vi, fordi der er jo ret mange mennesker, der ser det her. Det er ja. Jeg tror, det kører på noget YouTube også, som jeg har hørt skulle være voldsomt populært. Jamen jeg ser det også som sådan et springbræt. Nu er det på vej med Jens Willy, så okay. Til tops herfra. Det håber vi, at du får meget succes med det her. Men vi er jo super spændte på at høre på nogle af de instrumenter, du tager med. Som du, jamen, jeg har taget en lille samling med her. Ja, så, ja, hvad skal jeg? Du kan bare prøve at række nogle af dem frem her, så kan jeg lige vise dem frem, hvad jeg har taget med her. Jeg har en klassisk blokfløjte her, som mange nok kender fra folkeskoletiden. I hvert fald dem, der har gået på Steinerskoler, de kender dem her. Og hvordan er den fungerer? Der er nogle den, den er der nogle huller i, og så puster man i den. Ja. Og så laver den noget overtone vistelyd her, tror jeg nok. Hvor mange forskellige sange kan man spille på sådan en? Alle sange i verden. Alle sange i verden? Ja. Så du kan spille på alle instrumenter med alle sange i verden? Ej, der er stadig et par sange måske fra mærkelige lande, jeg ikke kender endnu. Okay. Eller ikke har endnu. Men det kan vi lige prøve. Og så har vi en... det ligner lidt mere sådan en form for tromme, det her. Det er det også, en slags, kan man sige. Jeg kan lige holde op her, det kan vise. Men det er en af dem der fra de fjollede lande, og det er ikke fordi, jeg ikke kan spille på det, men jeg kan jo ikke sange dernede fra. Og det vil være tåbeligt, synes jeg, bare at sidde og spille et eller andet. Undskyld, hvad er de fjollede lande? Ja, det ved du da godt. Har vi snakket om. Men er den god? Jeg skal lige høre, nu har vi jo forårstema, så skal lige høre, om er den god at sådan tage med ud i parken? Nej, for den siger ikke så meget. Der vil jeg nok tage den der. Den tror jeg, de fleste kender. Wow, det er et stort instrument, det der. Ja, det er også et af de største, jeg har. Hvor kan man spille med den? Altså, den er lidt støvet i hvert fald. Du skal ikke røbe hans instrument. Det er et fint instrument. Nu er det jo forår, så måske vi kunne prøve at høre en lille forårsvise. Jeg tror også gerne, publikum vil høre det. Jeg ved ikke, det er publikum. Men hvad hedder det? Det er så fordi, jeg har glemt min tuner. Og hvad hedder det? Fordi man skal stemme de her strenge her. Og jeg har glemt min tuner, så den er ikke i tune lige nu. Så den stemmer ikke. Eller, hvad er med det, der har vi snakket om? Det her siger tænder, hun bliver ved med det der. Mette, hvorfor sidder du også her? Så jeg kan komme til dig på bordet. Jamen, du skal jo sidde nede i gæstesofaen. Eller nede i sofaen sammen med gæsterne. Så. Hvem kan du egentlig bedst lide, mig eller Mette? Dig, godt lige dig. Men jeg synes, Mette har respekterer jeg ikke rigtig min egen del, føler jeg. Net. Altså, jeg kommer her som gæst i jeres studie, ikke for at fortælle om det, jeg kan. Og så. Jamen, vi har jo ikke hørt noget musik. Det er også lige meget, ikke? Han har jo taget alle de fine instrumenter med, og så sidder du og piller ved dem. Og det er fordi, jeg har en lille rap. Ja. Jeg laver jo også selv musik, jo. Okay. Så jeg tænkte måske, om du har lyst til at lave en musikken til spille musikken til, mens jeg rapper. Er nu? Ja. Det skal jeg jo vide sådan noget på forhånd. Ja. Men det kan være, så kan det være Mette, som ved alt om alting, der hvor hun lige kan hjælpe lidt med det.
Ja. Kan jeg, jeg kan tage flyen. Okay. Okay, det gør jeg sådan her. Yes. Surt show, surt show, yo yo, yo yo, surt show. Det er det vildeste show her på TV. Vis alt det, du ellers ikke må se. Der er en vært, og det han har lært, det er at interviewe vestgæsterne lidt svært. Især gæsterne, de hedder Jens, så synes jeg næsten, at de skal gå på pens. Hvad? Hvad fanden? Eller det sidste, du synger i din rap der, hvad er det? Pens? Det er pension. Skal jeg gå på pension, synes du? Var det med fløjten? Jeg tror, vi siger tak til, for den her gang. Ja, tak og, for det. Tak for det. Det var et skide godt show. Jeg synes, at vi har haft det sjovt. Jeg har haft det skide sjovt. Mette har haft det skide sjovt. Og Mads, du har også haft det skide sjovt. Vi ses næste uge. Ha' det rigtig, rigtig godt. Vi ses igen. Kan du måske anbefale mig til en af dine kollegaer? Hej, hej. I forhold til noget opfølgning på det her? Ja, hej, hej. Jeg håber, du bedre kan lide mig nu. Okay, det var det for det. Nu skal I se noget nyt. Det hedder Spæk med Døen. Og jeg kommer lige her. I dag skal vi... skal jeg starte? Det skal jeg ikke starte. Jo, gør det. Ja, det. I dag skal vi lave spidskål med chili, majs og rødløg, sådan ristet rundt sådan lidt ligesom en lun salat. For at få lidt fyld i salaten putter vi fiskedeller i med karry og leber. Spidskålen, den kender vi alle sammen. Lige få den ordnet, ikke? Pøps, de yderste blade af. Og spidskål, det er sådan, den er sådan lidt smart. Smart grøntsag på en eller anden måde. Det er ligesom i gamle dage, hvor man kun kunne få spidskål om sommeren, så kunne du få spidskål hele året nu. Selvfølgelig fordi, at hollænderne laver den hele året, men også fordi, der er et marked for, at fitnessprinsesserne, de bare skal spise spidskål hele tiden. Spidskålen skal vi ligesom have hakket, og det er egentlig meget enkelt. Det er bare så fint, som du overhovedet kan. Det er helt i orden, hvis det bare sådan bliver en centimeter eller sådan noget, men helst ikke større end det. Og selvfølgelig skal man ikke bare gå helt amok for at få det fint. For hvis kniven indrammer forkert, så gør det i hvert fald ondt. Sammen chilien! Og sådan noget som chili. Når jeg bruger det, så hakker jeg det egentlig bare helt fint. Ikke noget med at tage kerner ud. Vi kan godt lige smage, hvorfor det ligesom hedder en chili. Og så typisk så er det bare den normale ved forbrug. Og hvis man bare køber den normale, så er det altså ikke fordi det sådan er røvstærkt. Så der bruger vi bare det hele. Og det er egentlig bare så fint, som vi overhovedet kan få det. Nu kan det godt være, at det her bliver lidt fint i forhold til det, I kan derhjemme, ikke? Men en god skarp kniv. Og så ellers, så må jeg jo tage og hakke det igen. Sådan der. Og løg. Der er en grund til at vise folk, hvordan man piller et løg. Det, der noget er vigtigt med sådan en løg her, det er, at det bliver skåret og ikke hakket. Typisk, hvis man hakker et løg, altså ved, hvor man bare sådan ligesom knuser det igennem, så kan det godt få en bitterhed frem.
Så alt skal ligesom skæres. Der er det også vigtigt at have en god kniv. Igennem. Og så er det bare at skære det. Sådan der. Fiskefarsen. Ja, yeah. Hvad er der at sige om fiskefars? Fiskefars, man kan udenbart godt sige, at det måske ikke er verdens bedste fisk, der er i, hvis man ikke laver det selv. Jeg tror sgu egentlig, at der er ikke den store forskel på, om du køber den fiskefars hos fiskemanden eller hos nede i købmanden i kvalitet. Det er det billigste fisk, det vi har været. Og det er lidt ender og lidt kost. Ikke fordi det er dårligt på nogen måde, men det er bare ikke helt. Nu graver jeg lidt med de løg. Fiskefarsen. Vi smider den bare i en skål. Den her, det er jo sådan en fiskefars. Det er jo sådan en, som der i princippet bare er klar til at stege. Vi laver den en lille smule om i dag. Så vi tager og mixer den sammen med curry. Og det er ganske normalt madras curry. Jeg ved ikke sådan rigtig meget om curry. Du kan få 1 milliard curry. Så curry er ligesom bedste møder, de har. Kringleopskrifter, så i Indien, så har alle bedstemøderne, så har de karriopskrifter. Hvis man vil, så kan du selvfølgelig godt begynde at tilsætte en hel masse, men det tænker jeg faktisk ikke er nødvendigt, når vi har den der lækre sprøde salat med løg og det. Men så er den egentlig bare klar. Er det ikke det? Det ligner hummus. Så er vi nået sådan ret godt frem i historien her. Og man kan ligesom se, at majs og chili og løg, det har fået lov til at riske godt sammen. Det er sådan med sådan noget som majs. Det er jo en meget, meget sød ting. Og specielt når man ligesom rister dem, så får man også en lidt anden søde smag frem. Det som man egentlig gør med de fleste råvarer, når man lige får noget varme på og rister dem op. Så har vi vores diller. De har bare stået og hygget sig og sådan blevet vendt en gang imellem. Jeg starter med, og når jeg starter eller bare at stege den sådan nogenlunde hårdt på fra start. Bare sænk farten på panden bagefter, derefter. Og så skrue lidt op og ned igen, gør jeg. For ligesom, at du får den der sprøde ting, så de er dejlige lækre inde i. Og ellers så skal det bare tage tid lige så stille. For der er simpelthen ikke noget værre end at få sådan en rå fisk i den. Det er ikke sjovt. Til sidst her, så skal vi egentlig bare have vendt kålen i. Og det gør man nemmest, hvis man lige har lidt smør i også, for ligesom at forvente det hele sammen. Man kan godt forestille sig, at panden den bliver en lille bitte smule tør, nu når der lige kommer det dobbelte på, af hvad der egentlig var. Så det er lidt smør. Der må godt være lidt rundhåndet, jo. Det er jo sådan okay. Det justerer man selvfølgelig selv, men altså, der er ikke nogen, der slader her. Og så begynder du bare at vende lige så stille. Og det er rigtig fint, hvis du bare bruger en ske. Altså, lige sådan for at fordele det lidt. Så længe vi bare holder den der, det sådan lige bliver lidt blank kål, og så stadig har den der sprødhed i sig. Fordi vi leder ikke efter, at det bliver helt blødt, sådan lidt ligesom brun kål. Det kan vi få, når vi er hjemme med mor. Eller i Vestjylland. Bare få det vendt rundt. Og så når det begynder at se sådan her ud, så er det egentlig ganske fint, at du lige får den der lidt blanke kålfarve frem, men stadigvæk, at du kan mærke, at der stadig er noget bid i, så er det helt klart det. Og fiskedellerne, de er også færdige, og så er det bare med at smage. Man altid vil huske med at ikke at servere noget, man ikke har smagt selv. Ja, det smager dejligt. Det er det. Så anretningen her. Jamen, det er jo, vi har gæster på besøg. Så det er egentlig bare, vi har lidt kover. Kover, når man kan, ikke?
Det er egentlig bare at smide det op i. Ganske enkelt og fint. Bups. Bare lige spredt ud. Og så forestiller jeg egentlig bare, at vi bare sådan placerer dillerne. Måske eventuelt lige får lagt dem sådan lidt ned i også. Sådan der. Bups. Og så burde det egentlig være ganske fint. Sådan en lille lun kålsalat med majs, chili, rødløg og fiskedeller med gul curry. Ja, velbekomme. Hvad gør du nu? Det var sjovt med Spæk med Døen. Nu kommer der noget nyt. Det er en elevfilm ude fra EFC, den europæiske filmhøjskole, der foregår nede på Ars, der handler om, at figuren Bøjden bliver levende. Og instruktøren, hun hedder Iben Ravn. Og hvad skal du også med? Lytter til Thomas. Sluk lyset. Slut. Fader vår, du som ert av henne, helges din navn. Hvor med din vilje, så gjør det som henne.
Jeg så alle mennesker bak deres masker. Smilende, flegmatiske, rolige ansikter. Jeg så gjennom dem, og det var lidelse i dem alle. Blekelik som sundhetsløse iler. Snubler omkring langs en snirklet vei, hvis slutt er graven. Wow, der kan man bare se. Håber ikke, der sker i virkeligheden. Måske, at vi kunne invitere Iben med ind i studiet i Surt Show en dag. Nu kommer der noget helt nyt. Ej, så nyt er det alligevel heller ikke. Det er stadigvæk inden for kortfilmsgenren, vi bevæger os. Vi skal se tre kortfilm fra filmuddannelsen Multiplatform Storytelling and Production. Så læn jer tilbage, spis på popcorn, drik en cola. Nu kommer her. Ja, ja. Jeg kan forsikre dig om, at vi er i gang med din bil. Ja, jamen, vi har startet med at reparere. Jamen, det kan jeg da love dig. Ja, jeg ved godt, du skal op til din datters bryllup op i Nordjylland. Og ja, det er den eneste bil, I har. Og der skal være plads til lille Timmys dropstativ og hans personlige sygeplejerske, sagde du. Jamen, det fikser vi. Det skal jeg nok klare. Jamen, fru Larsen, stol tryk på... Hvad sagde du? Stol tryk på mig, fru Larsen. Jeg skal nok fikse din bil. Jeg går personligt i gang med det samme. Jeg hager mandag. Nå, drenge. Lad os se at komme i gang. Nå, Ronny. Skal vi spille noget drukdom? Jeg har lige lagt brækkerne ud, Peter. Hvad med chefen? Skal han ikke gå med i dag? Det ved jeg ikke. Jeg har slet ikke set ham uden for kontoret i dag. Det var sgu da underligt. Han er meget så stille på det sidste. Han plejer altid at være med, når vi spiller ja, drukdam. Ja, det gør han. Kan vi lige stikke ind og spørge ham? Jo, det gør det godt, Peter. Hvad med dig, Vladimir? Skal du ikke være med? Okay, min ven. Det styrer du bare selv. Chef. Mig og drengene skulle til i gang med at spille drukdam. Skulle du være med? Peter, han siger, du kan få lov at starte, hvis du vil. Chef. Han er altså noget tavs i dag, gutter. Nu kommer Peter. Hvad fanden sker der, Ronny? Han bevæger sig slet ikke. Chef. I forget to tell. Mr. Postman is dead now. Kaputski. Dead.
tager du bare en ben, og så rykker du det her op, kan du høre knæk. Men gør det slet ikke ondt på hende, Peter? Nej da, ikke hun stadig er bedøvet. Åh nej, det kan jeg da godt se. Desværre, dame, we look it. Så er du ikke skiltet. Jeg skal også lige vise dig et ansigtstrik. Hent lige gaffetapen. Det var sgu da utroligt. Tal af dit respekt. En mand er lige død. Det ved jeg godt. Det var min far. Men Peter... Hold nu kæft, Ronny. Og så ind af det kolde. Værsgo, Peter. Okay, frøken. Vi lytter. Mit navn er Ida, og min far var jeres chef. Og efter hans død, der har jeg overtaget det her værksted. Er chefen død? Har chefen datter? Det har han aldrig snakket om. Nej, min far og mig var ikke særlig tætte, men efter hans død er jeg ligesom den eneste arving. Så det er mig, der skal arve alt det her. Er det kontoret, der er derovre? Gider du følge mig derhen? Det kan du tro. Hvad var det, du hed? Jeg hedder Peter. Mine venner kalder mig Kongen af Panderup. Okay, Peter. Nu skal du høre her. Jeg har ingen intention om at bevare det her sted. Og faktisk har jeg tænkt mig at sælge det. Vil du sælge stedet? Det er en guldgruppe. Det kører som smurt. En guldgruppe, siger du? Ved du hvad? Jeg synes, du skal ud og finde de andre. Og så kan du fortælle dem, at jeg sælger det her sted. Og du må gerne gøre det i dag. Amen. Ja, jeg er færdig med dig. Du må gerne gå. Så Peter, hvad vil hun? Hun skal bare have en tur over skrivebordet. Nu føler hun sig godt hjemme. Oh, du er så god til det med damer. Det ved jeg sgu da godt, Ronny. Lad os komme i gang. Thank you.
har vi det så i dag? Skulle jeg ikke også tage at rulle fra, hvis der er så mørkt herinde? Nej. Så. Så er der serveret. Hej, Søs. Hvad så? Hej, Alexander. Jeg skulle ikke lige finde en vase til den der. Det ville være rart. Hun er ikke det bedste, hun har tænkt. Jeg er kun lam, ikke døv, vel? Hvad sagde du mørkt herinde? Jeg har gode nyheder. Men kan du ikke først fortælle mig, hvordan det går? Hvordan det går? Det går i helvede til. Hvorfor siger du det? Ja, hvorfor tror du? Jeg skal have folk til at bade mig. Og fodre mig. Og tørre mig i røven for helvede. Jeg kan ikke klare det mere. Nu vær. Så tror det hjælper at trøste mig. Vi skal tale om det. Men det hjælper ikke en skid. Pillerne hjælper heller ikke. Kan du ikke huske, at jeg var på ferie ved Vesterhavet? Jeg glemmer dig aldrig, at jeg var ude og bade. Strømmen havde fat i mig, jeg var ved at drukke. Så svømmede du ud til mig på din luftmadrasse og hævde mig op igen. Det er jo svært, at jeg har haft med vand siden min gang. Spændende, hva'? Nok, Trine. Skulle vi ikke få taget det medicin, inden jeg smutte hjem, så? Synes du? Ja, det var vist det for alt den her gang. Vi har ikke mere på programmet til jer. Se med igen næste uge, hvor vi har et splinternyt program sat til jer. Ha' en rigtig god weekend.
Du skal ikke være bange. Men du skal til gengæld forstå, at det her det er en branche, hvor der ikke er plads til folk som dig. Et velfungerende samfund er bygget op omkring én ting. Tillid. Tillid mellem dig og mig. Og når du bryder den... Troede du ikke, at der ville være konsekvenser? Tror du, du er speciel? Tror du, du er speciel? Du er ligesom alle andre, der har siddet i denne stol. Ingen. Ingenting. Søster. Hent bilen. Kom 10 minutter. Jeg skal vist have det sjovt i aften. Det skal du også. Musik til seancen, måske. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. I'm so scared in case I fall off my chair. And I'm wondering how I get down the stairs. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. Yes, I'm stuck in the middle with you. And I'm wondering what it is I should do. It's so hard to keep the smile from my face. Lose control, yeah, I'm all over the place. Clowns to the left of me, jokers to the right. Got it out with nothing and you're proud that you're a self-made.
lov.